Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en Chuffy Bunny Challenge, hvor man skal putte skumfiduser ned ind i munden og sige Chuffy Bunny. Ja, jeg starter med at give jer også noget andet. Ja, det er en lille surprise ting. Ja. Og jeg starter med at give dig 3. Prop den ind i munden ude. Nej, en af gangen. Chuffy Bunny. Johnny Bunny. Ej, Chuffy Bunny. Nå, er det? Johnny Bunny. Chuffy Bunny. Chuffy Jeg skal Bunny. lige vente på det samme. Hvor mange har du i munden? 1. Chuffy Bunny. Hvor mange har du? 2. Hvor mange har du? Okay. Johnny Bunny. Johnny Bunny. Chuffy Bunny. Vi har 3 ind i munden. Ja. Eller jeg er slut. Johnny Bunny. Hold nu kæft. Johnny Bunny. Jeg er 4. Johnny Bunny. Okay, der kan du sige. Johnny Bunny. Chuffy Bunny. Johnny Bunny. Johnny. Jamen, man kan ikke høre Andreas så lige meget. Han er også. Johnny Bunny. Nå, jeg har lyst til en skubbedus. Ej, jeg tror aldrig, jeg vil spise. Nå, skal vi starte på næste challenge? Det er en challenge. Det er en overraskelse. Og vi har købt 3 sodavand og Mentos Nikolaj her. Og til mig. Det er det vildt sunde, så det her skal I bare købe, fordi det er vildt sundt. Nej, ikke en skid der. Nej, det er sandt. Hey, giv mig lige Åbne begge pakker. Inden vi begynder. Åbne begge pakker. Og så Skal vi slutte? vi skal vælge det. Skal man slutte? Nu tror jeg ikke på det der. Hvor er min Mentos? fuck, man. Jeg prøver på at sige. Pas nu på, at du ikke brækker noget med det. Du har ikke pakket det. Shit. Det kan lære nøjer. Jeg synes, man får nøje at kigge på nøjer. Ja, det der tror jeg så ikke på. Nikolaj, man kan heller ikke se dig.
Åh, min mave. Hvor er det? Åh, fuck. Jeg har allerede drukket min. Hvem er jeg? Slap af. Total nøjer, mand. Nå, hvorfor er det så? Min mave, den rumler helt. Ja. Min mave. Fejl. Fuck, mand. Jeg var lige ved at brække mig. Fuck den, du. Du brækker dig ikke for det. Holy crap. Det her råder vi til ikke at gøre hjemme. Jo, gør det, mand. Det er Det ikke er ikke sjovt. Man får totalt meget ikke gule tænder af det, mand. Pandenøjer. Okay, det der, det var bræk. Ad. Ad, det smager dårligt. Min mave rumler helt. Men folk... Jeg tror, vi slutter af for den her gang. Subscribe mig. Der er link ned til mig. Ja, også Andreas og... Nej, ikke mig, ikke mig. Jo. Nej, han har den ikke mere. Og ses i næste video.